Piffa, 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 Andreas. Piffa, piffa! Piffa, ja! Hvor? Hvad? Skal ikke gå til Piffa, og så... Uden at sige, hvor det skal være henne. Det kunne jo... Bare Piffa, jeg var det! Åh, hoste. Det var godt. Det var fandme den. Okay, hvad fuck har jeg gjort dig alligevel? Sorry, Hayden. Men det er sådan en kedel. Eita. Hvorfor er I så toxic? Hvorfor skal jeg skydes på hele tiden? Det var ikke meningen. Det har jeg ikke. Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Op 4 neutralized. Mission successful. You have been exposed. What? Hvad? Hvad skete der lige der? Jeg døde. Jamen, det burde du da ikke efter rundt. Du var færdig. Nej, vel? Du kaster din fucking jænge ind, og så pusher du bare ind bag ham. Der er ikke nogen ADS'er. Han sidder bag bordet, tror jeg. Hvem laver ham der? Lå han ikke bare på pooletable? Jo, jeg blev så forvirret, at jeg kunne ramme ham. Hvem er det, der har så mange shotgun-skud? Det var da absurd! Hun løber rundt med fyldt på havl. Hvad fanden? Så I det? Ja, ja. Hvad skete der lige? Det var Miri, der kunne gå ned med sit fucking shield. Fucking troll. Fuck it, bud. They've ceased attempting to secure the container. All friendlies were eliminated. Det er træls. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Fuck it, first of all, man. Så er der fjernsyn. Det var hurtigt, den twist var inde. Holy fuck. Jeg startede det fra stenen. Slut, brudt, basta. Vil du have en computer, der dør eller ej? Svaret er ej. Ingen kommentar. Det er privat. Ellers så starter jeg PlayStation 2-lyden igen. Nej, nej. Det må du ikke. Start for Uplay. Nej. Stop. One friendly remaining. Hvor længe har han stået der? Reloading. The wall bang. Perfect, I heard that bitch.
Oh, that bitch up there. Hi dude, are you an Ash main? Do we have a gamer girl in the chat? Yeah. Fuck my tits, you fat cunt. Vi er faktisk det eneste tre på vores hold, fra nu af. Fra nu af. Fra nu af. He asked if you have Karen Wolf's hunting care in Sweden. Not Swedish. Oh, of course. You do? Yeah, yeah, you know what it is, right? 5 seconds to insertion. Så det er sådan, du lyder, Heiber.